sammen, jeg sidder lige nu her, og det gør jeg altså udelukkende fordi, jeg ved ikke om I har set mine videoer for lang tid siden, men der sad jeg næsten altid hernede i mine videoer, men grunden til at jeg sidder her lige nu, det er altså fordi, at når jeg sidder deroppe, så bliver det simpelthen for dårligt lys, og I kan se her, at det er dårligt, det er sådan... Så jeg sidder her, og det er altså det bedste lys, jeg lige bare kan finde, fordi jeg vil gerne filme en video i dag, fordi jeg har ikke haft lagt noget op i mega lang tid nu. Og det er fordi, jeg simpelthen har så vanvittigt travlt, og jeg gider ikke til at gå på mig i dybden med det, fordi det er ikke det, den her video handler om. Lad os egentlig bare komme ind i videoen, som er en storytime! Yay! I plejer at elske de her storytimes, så vidt jeg kan se på antal af visninger og kommentarer og likes, så jeg håber da i hvert fald, at det er noget, I kan lide. Og den her gang skal handle om den gang, jeg næsten blev politianmeldt. Så det skete alt sammen, da det var, jeg gik i 8. klasse, tror jeg. Nej, 8. eller 7. klasse, tror jeg. Hvor det var, at vi altså havde den her veninde. Jeg var ikke sådan særlig gode venner med hende som sådan. Men det var nogle af mine andre veninder. Og de havde så fået lov til at låne hendes telefon til at spille spil og sådan nogle ting. Det havde de så fået lov til. Og det vil jeg gerne understrege, at de havde fået lov til. Og så begyndte de så at gå ind på nogle af hendes sms'er og beskeder. Det er det samme, men de havde altså fundet ud af, at hun skrev med en af de andre fra årgangen. Og det var nogle ting, de havde skrevet, som var sådan lidt bob. Og nogle af de billeder, de havde sendt, det var ikke nudes, men det var sådan lidt okay, det havde jeg ikke lige brug for at se. På det tidspunkt var jeg helt uvidende om, hvad der skete. Jeg vidste ingenting. Jeg var bare i klassen og hyggede med nogle af mine veninder, hvor der var 2 af mine andre veninder, som sad og havde gang i det her. Så havde hun opfundet en kæreste. Og det er jo fair nok, når man er 7. og 8. klasse, så er man måske en smule sådan, alle andre får kærester, man har ikke selv en, og man vil gerne prøve at være med. Og det er jo forståeligt, men det var altså bare en rigtig, rigtig urealistisk baggrundshistorie, ham knægten han havde. Det er altså et billede, jeg har fundet, sådan, jeg har set før, når man søger på Tumblr Boys eller sådan noget, så kommer det op. Og det er bare en af de første billeder, der er. Så det var meget, meget underligt, at hendes kæreste dukkede at hendes kæreste dukkede op, når man søgte på Tumblr Boys. Så de var gået ind på deres beskeder, hende og hendes kæreste, og de havde så set, at hun altså havde selv taget sit eget nummer ind, og så skrevet et eller andet med min skat, eller sådan noget. Og det var de altså sådan lidt, fordi du skal jo tænke på, at de gik i 7. og 8. klasse, så det er sådan en ting, at man vil gerne boste hinanden, og man har alt for travlt med at blande sig i andre folks ting. De var i gang med at så til screenshots, de tog billeder, og dem viste de så til mig. Jeg havde det jo skide sjovt, fordi jeg var ikke veninder med hende, jeg var ikke specielt sådan, at jeg kunne ikke særlig godt lide hende heller. Så det var bare sådan lidt sjovt. Vi har så senere, jeg havde så ikke været med til at tage de der billeder, eller noget som helst. Jeg havde bare set det, jeg havde grinet lidt af det og lavet lidt sjov med det. Bagefter viser min veninde så til min anden veninde. Og nu begynder det at blive lidt kompliceret, og det er jeg ked af. Vi kalder lige de 2 veninder, som viste det først, som var dem, der tog billederne og sådan nogle ting. Dem kalder vi for 1 og 2. Og så den tredje veninde, som de fortalte det til, hende kalder vi så for nummer 3. Så nummer 3, hun kendte altså godt hende, pigen, som ejede telefonen. Og hun var ret gode veninder med hende. Og hun havde lovet, at hun ikke ville sige det videre til nogen. Hvorefter at man så senere ser hende gå hen og fortælle det til hende. Og vi var sådan lidt, hun trak hende til side lige efter, så vi var sådan lidt, hun fortæller det jo til hende. Hvilket man ikke kan fortvivle nogen i, fordi fortæller man en ting om ens gode veninde, som man ikke må fortælle ens gode veninde, så står man lidt, what, nej, jeg fortæller det alligevel agtigt. Og så senere, så får vi så en lærer i røven på os, som så siger, at vi skal gå op på kontoret. Så er vi sådan lidt, nej. Fordi hvis I går i folkeskole, så ved I, at det værste, der kan ske, er at blive sendt op på kontoret. Det betyder, at man har gjort noget meget forkert. Det var selvfølgelig ikke godt. Så vi blev sendt derop, og vi sad og snakkede. Vi fik at vide, at der var snak om, at vi skulle politianmeldes for tyveri og overtrædelse af personlige grænser. Ja, det giver jo mening, ikke? Men hallo, vi gik i 7. eller 8. klasse. Come on. Men på det tidspunkt var jeg altså 14. Jeg kunne ikke blive politianmeldt, fordi at man skal vist være 15 for at blive det, eller 16. 15 eller 16.
Så det kunne jeg altså ikke på det tidspunkt. Men vi sad stadig og fik en kæmpe skideball af at sidde og tage de der billeder. Og jeg sidder bare der sådan lidt, jamen, jeg har jo ikke gjort noget. De droppede så det der ved politianmeldelsen, så det er godt nok. Men der var altså tale om det, og derfor synes jeg også, det var lidt værd at nævne, fordi det var sådan lidt, ikke så godt. Men jeg håber i hvert fald, at I nød videoen, og hvis I gjorde, så husk at thumbs up, hvis I har gjort noget, som kunne være somewhat værd at blive politianmeldt for. Nu ved jeg ikke, om det er så smart at sidde og ytre sig om kriminelle ting, man har gjort, men hvis det er, at I tør, så må I meget gerne skrive noget, for jeg ville faktisk elske at høre om, hvad I har været ude for. Så ja, det var alt for nu, og så ses vi i min næste video. Hej hej!